Bismillahirrahmanirrahim. Resumé af fredagsprædikenen af Hazrat Khalifatul Masih, den 5. Ayatollah Talha bin Nasr al-Aziz, holdt den 21. juni 2024. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams liv, del 39. Khutbah fandt sted i Mubarak-moskeen i Islamabad, Storbritannien. Hazur Ayatollah Talha bin Nasr al-Aziz indledte sin fredagsprædiken med tashahud og al-Fatiha. Herefter sagde han, at han i denne fredagsprædiken vil fortsætte med sin omtale af profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams liv. Et resumé af udvalgte dele af dette fremlægges nedenfor. I denne fredagsprædiken fortsatte Hazur Ayatollah Talha bin Nasr al-Aziz med at tale om ekspeditionen mod den jødiske Banu Nadir-stamme ved Medina. Allah beskyttede sin profet. Hazur forklarede, at Allah beskyttede profeten sallallahu alaihi wasallam mod et attentat af Banu Nadir, stammen ved Medina. Da profeten sallallahu alaihi wasallam var hos dem til en samtale om blodpenge, sad han ved muren til deres fæstning. På det tidspunkt sendte de en mand hen for at lade en meget tung sten falde ned over ham fra taget af fæstningen. Men profeten sallallahu alaihi wasallam blev informeret om jødernes blot gennem åbenbaring, lige da manden skulle til at udføre attentatet. Da forlod profeten sallallahu alaihi wasallam straks stedet og tog tilbage til Medina uden at sige et ord. Hans sahaba indhentede ham i Medina, hvor han informerede dem om, hvad der var sket og hvorfor han havde forladt stedet. En jødisk mand, der hørte Banu Nadirs samsværgelse om at dræbe profeten sallallahu alaihi wasallam, spurgte dem, hvad de lavede. De fortalte ham, at de planlagde at dræbe den hellige profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam og ventede på, at han ville vende tilbage til fæstningen. De troede nemlig, at han blot havde forladt stedet med et gøremål i sinde, for derefter at vende tilbage. Den jødiske mand informerede dem, at profeten sallallahu alaihi wasallam var taget til Medina. Dette forbløffede Banu Nadir. Manden sagde til dem, at profeten sallallahu alaihi wasallam højst sandsynligt var blevet informeret om deres blot af Gud, og at han dermed var en sand profet. Men de nægtede at tro. Efter denne hændelse blev følgende vers i Koranen åbenbaret. O I som tror, I hukom Allahs nåde mod jer, da et folk tænkte på at strække deres hænder ud mod jer. Men han holdt deres hænder tilbage fra jer, og frygt Allah, og lad de troende sætte deres ild til Allah. Den hellige Koran, surah nummer 5, surah Maida, vers 12. Banu Nadirs plan. Hans hellighed, Ayatollah Talha bin Nasr al-Aziz, forklarede baseret på Hazrat Mirza Bashir Ahmad radhiyallahu ta'ala anhus bog om profetens liv, at det tilsyneladende virkede som om, at Banu Nadir glædede sig over profetens ankomst og bad ham sidde, mens de gik hen for at arrangere blodpengene, som profeten sallallahu alaihi wasallam var kommet efter. Profeten sallallahu alaihi wasallam satte sig i skyggen af en mur sammen med sine ledsager, og Banu Nadir trak sig tilbage for at drøfte deres planer. De lod som om de sørgede for pengene, men i stedet tænkte de, at dette var en perfekt mulighed for at dræbe profeten sallallahu alaihi wasallam, ved at kaste en stor sten på ham fra taget af deres borg. En jøde ved navn Salam bin Mashkam modsatte sig denne idé og argumenterede for, at det var forræderisk, og at de brød deres aftale med profeten sallallahu alaihi wasallam, men de andre ignorerede ham. En jøde ved navn Amr bin Jahash klatrede op på taget med en stor sten, men Gud åbenbarede deres plan for profeten sallallahu alaihi wasallam, som straks rejste sig og vendte tilbage til Medina. Beslutningen om at straffe Banu Nadir. Da profeten sallallahu alaihi wasallam nåede Medina, meddelte han, at Banu Nadir skulle straffes. Han sendte Hazrat Muhammad bin Maslama radhiyallahu anhu hen til dem for at informere dem om deres straf. Profeten sallallahu alaihi wasallam var deres statsleder i Medina. De stod over for to valg. Enten skulle de helhjertet acceptere islam, eller blive landsforvist med deres ejendele. De besluttede sig for det sidste. Ibn Sulul misleder Banu Nadir. Men mens Banu Nadir forberedte sig på at forlade, sendte hyklernes ledere
Abdullah bin Ubay bin Ibn Sulul en besked til dem og sagde, at de skulle blive og ikke forlade deres fæstning. Han lovede at sende 2.000 mænd for at støtte dem i kampen mod muslimerne. Derfor ombestemte Banu Nadirs leder, Huway bin Akhtab, sig og sendte et besked til profeten sallallahu alaihi wasallam om, at han ikke ville forlade sin fæstning. Belejringen af Banu Nadirs fæstning. Muslimerne ledet af profeten sallallahu alaihi wasallam belejrede derfor Banu Nadirs fæstning. Men Abdullah ibn Ubay kom ikke til Banu Nadirs undsætning, som han havde lovet. Selvom Banu Nadir modstod i starten, overgav de sig til sidst. Profeten sallallahu alaihi wasallam informerede dem om, at de skulle forlade Medina inden for 10 dage.